Hvis du tror på Gud, hvad tror du så om ham? Og hvis du på et tidspunkt i dit liv har haft svært ved at tro på ham, hvad var grunden så til det? Titlen på prædikenen er En Gud, du kan stole på. Og det der med at have tillid til andre mennesker, det kan være svært. Og have tillid til Gud, det er for mange endnu sværere, særligt når man går igennem vanskelige ting i sit liv. Hvis vi begynder med Jesus, og noget som han siger, så har vi et udgangspunkt for at forstå den historie, som vi finder i 1. Mosebog 18 og 19, og som vi skal kigge på i dag. Jesus, han siger nemlig i en samtale med de jødiske ledere, hvor de diskuterer frem og tilbage, og hvor de har svært ved, eller jeg ved ikke, om man egentlig skal sige, de har svært ved, de vil i hvert fald ikke tro på ham. Og Jesus, han svarer dem blandt andet på den her måde i Johannes 8, vers 51-53. Sandelig, sandelig siger jeg jer, den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed se døden. Da sagde jøderne til ham, nu ved vi, at du er besat af en dæmon. Abraham døde, og profeterne døde, og så siger du, den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed smage døden. Du er vel ikke større end vor far Abraham, som jo døde. Også profeterne døde. Hvem tror du, du er? Og det er det spørgsmål, som jeg stiller dig i dag. Hvem tror du, Jesus er? Lad os prøve at høre, hvad han selv siger om, hvem han er. Nogle få vers senere i teksten siger han nemlig sådan her omkring Abraham. Abraham, jeres far, jublede over at skulle se min dag, og han fik den at se og glædede sig. Da sagde jøderne til ham, du er endnu ikke 50 år, og du har set Abraham. Jesus sagde til dem, sandelig, sandelig siger jeg ja. Jeg er, før Abraham blev født. Og når Jesus han siger det her, jeg er, før Abraham blev født. For det første så siger han, at han er Gud. For det andet, så siger han også, at han har set Abraham. Hvornår har han det? Min ene knægt derhjemme, han så billedet, da jeg var i gang med at forberede min prædiken, hvor jeg så spørger ham, hvem er på det billede der, tror du? Og lige med det samme, så kigger han på den, og så siger han, er det Jesus og Nikodemus? Jeg smiler og siger, nej, prøv at læse lidt af teksten nedunder. Jamen, det er jo fra 1. Mosebog. Det er jo historien om Abraham. Ja, lige præcis. Jesus, han siger, jeg er, før Abraham blev født. Han har haft en samtale med Abraham, inden han bliver menneske langt senere i historien. Lad os prøve at kigge på den historie, da Jesus han møder Abraham. Der står i 1. Mosebog kapitel 18 og fra vers 1. En gang viste Herren sig ved Mamres ege for Abraham. Det er Gud selv, der kommer for at tale med Abraham. Og hvis vi skal tage Jesus på hans ord, hvis vi skal stole på det, han siger, så er det ham, der taler med Abraham. Abraham, han sidder i sin teltåbning på den varmeste tid af dagen. Han så op og fik øje på 3 mænd, som stod der. Og da han så dem, løb han dem i møde fra teltåbningen, kastede sig ned til jorden for dem og sagde, Herre, hvis jeg har fået noget for dine øjne, så gå ikke din tjener forbi. Og i den næste del af historien, så ser vi, hvordan Abraham, han går i gang med at sørge for de her 3 mænd. Han sørger for, at deres fødder bliver vasket. Han sørger for, at de får noget at spise. Han sørger for, at de får noget at drikke. Og der opstår en samtale mellem Herren og Abraham, hvor han ender med at få at vide, de har jo stadig ikke fået det længe ventede barn, ham og Sara, som de var blevet lovet. Og han får at vide, at næste år ved den her tid,
der skal hun nok få et barn. Sara, hun vil ikke tro på det. Abraham, han har svært ved at tro på det. Og Gud ender med at sige til ham, at intet er umuligt for Herren. Der er ikke noget, han ikke kan gøre. Det lyder godt nok fantastisk. Kan vi stole på det? Troede Abraham på det? Og den næste del af historien, der ser vi, hvordan Abrahams sans for retfærdighed møder Guds. Og når vi ser det, så håber jeg, at den erfaring, vi kan gøre os, når vi læser den her historie, det er også, at vores sans for retfærdighed måske bliver udfordret af at møde Guds. Da de her mænd skal til afsted, og samtalen er forbi, ser det der ud til, så står der fra vers 16. Derpå brød mændene op og rettede blikket mod Sodoma, og Abraham fulgte dem på vej. Se, jeg kender ikke alle byerne, hverken i Israel i dag eller i det område dengang. Men Sodoma er den by, som Abrahams nevø Lot tidligere i historien er flyttet til. Han har slået sin telte ned i nærheden af den. Nu bor han i byen. Og den her by er fuld af ondskab og vold. Og det er der, de her mænd er på vej hen. Og der står, Herren tænkte, skulle jeg skjule for Abraham, hvad jeg har i sinde at gøre? Det er nærmest retorisk, fordi nej, Gud han skjuler ikke for os, hvad han har i sinde at gøre. Det er hele udgangspunktet og grundlaget for, hvorfor vi overhovedet har Bibelen. Fordi Gud fortæller os, hvad det er, han gør, hvad det er, han har tænkt sig at gøre. Og der står, han siger, Abraham skal jo blive til et stort og mægtigt folk, og alle jordens folk skal velsignes i ham. Jeg har jo udvalgt ham til at pålægge sine sønner og sin slægt at følge Herrens vej, og øve ret og retfærdighed, så Herren kan lade det ske, som han har lovet Abraham. Og hvad er det egentlig, hans bekymring er her, hvor herre? Det er, at hvis han skjuler for Abraham, hvad han har tænkt sig at gøre, hvis han ikke fortæller ham, hvad han har tænkt sig at gøre, før han gør det, så kommer det til at gøre et eller andet ved Abrahams tillid til Gud. Og Gud, når han dømmer, så gør han det på et retfærdigt grundlag. Han er ikke en forælder, hvor du ikke ved, om du kan regne med dem. Nogle gange bliver de vrede, andre gange bliver de ikke vrede, nogle gange bliver de lige pludselig meget vrede, nogle gange ved du slet ikke, hvad det er, du har gjort. Eller måske er det bare uretfærdigt. Det er ikke den måde, Gud han handler på. Når Gud han afsiger dom, så gør han det på et retfærdigt grundlag. Og Herren han siger til Abraham i vers 20, der lyder et højt skrig fra Sodoma og Gomorra. Deres synd er meget stor. Nu vil jeg gå ned og se, om deres handlinger virkelig svarer til det skrig, som har nået mig, eller om de ikke gør. Det vil jeg vide. Så kan man jo spørge sig selv, ved han ikke det i forvejen? Når Gud han siger, at han har tænkt sig at gå ned og se, han har tænkt sig at se, om det nu også svarer til, han vil gerne vide det. Der foregår mange gange mere i de her historier, og bag ved et tæppe i et teater, end vi nødvendigvis kan se. Men når Gud han siger, at han har tænkt sig at gå ned for at se, så er det også en måde, at han fortæller, at han afsiger ikke dom uden at undersøge det først. Han skal kunne lægge beviser frem for det, han gør. Fordi når han gør de ting, som han gør, så vil han ikke miste vores tillid. Han er ikke interesseret i, at det skal gå ud over vores relation til ham. Han vil, at vi bagefter kan stå og sige, ja, det var retfærdigt, det du gjorde. Derfor venter han også, så længe som han overhovedet kan. Og det næste, der sker, det er,
at vi har den her berømte samtale i 1. Mosebog, kapitel 18, som vi i øvrigt kan finde lignende eksempler på. Selv hvis man læser i Koranen, så er der et eksempel om, hvordan at Gud han siger, at hans folk skal bede 50 gange om dagen. Mohammed får det forhandlet ned til 5. Og Koranen er jo ikke grundlag for min tro, men det er interessant, at den her idé om at forhandle med Gud, den ligger også andre steder end i Bibelen. Og måske er det noget, du har prøvet. Jeg ved, jeg har prøvet at sige til Gud, ved du hvad, hvis du hjælper mig med det her, så skal jeg nok lade være med, eller så skal jeg nok prøve. Og det er jo i de der desperate øjeblikke, hvor man ikke ved, hvad det ellers er, man skal gøre. Men det er ikke det, der foregår her. Det her, det er en forhandling på en anden måde. Og jeg kunne godt tænke mig at gå tilbage til det spørgsmål, som de jødiske ledere, de stiller Jesus, når de siger, hvem tror du, du er? Fordi det er det, vi er i gang med at undersøge. Og nu skal vi se, hvem Abraham tror, at han er. Der står, mændene drejede af derfra og gik mod Sodoma. Men Abraham blev stående foran Herren. Og læg nu mærke til, hvad der sker. Fordi Abraham trådte nærmere. Abraham, han har på fornemmelsen nu, at Gud vil høre på ham. Jeg tror, han ved, hvem der står foran ham på det her tidspunkt. Og Abraham, han træder nærmere, og han siger, vil du virkelig udrydde retfærdig sammen med uretfærdig? Måske er der 50 retfærdige i byen. Vil du så virkelig udrydde dem, og ikke tilgive stedet på grund af de 50 retfærdige, som er i den? Du kan umuligt handle sådan og slå retfærdige ihjel sammen med uretfærdige, så retfærdige og uretfærdige får samme skæbne. Det kan du umuligt. Skulle han, der dømmer hele jorden, ikke øve ret? Hvad tror Abraham om ham? Hvad tror du om ham? Tror du, at han handler retfærdigt? Den her historie er et utroligt vigtigt grundlag for at forstå rigtig mange af de andre historier, der kommer senere i Bibelen. Jeg glemmer aldrig, da vores ældste dreng, han var 4,5 år gammel, og vi havde været i gang med at læse en bibelhistorie, som nogen ville mene var rimelig barsk, mig selv inklusiv, men vi læste jo bare historier. Og da vi var færdige med historien, hvor 2 bjørne havde angrebet på profetens ordre, havde de her 2 bjørne angrebet og slået en gruppe børn ihjel. Det er en barsk historie. Og det er måske nogle af de historier, som du har tendens til at springe over, som vi ikke kan lide at læse. Men vi læser den her historie, og den her historie kommer lige efter, at Elias, han er blevet taget op til himlen i en ildvogn. Og jeg spørger min 4-årige dreng for at finde ud af, hvad han ligesom har lagt mærke til i den her historie. Og han begynder at plapre løs om, hvordan Elias han er blevet taget op til himlen i en ildvogn. Og så spørger jeg ind til bjørnene. Og min knægt har ikke noget problem med de her bjørne og de her børn. Og de gjorde nar af Elisa, og de kalder ham skallepande, og Elias han er blevet taget op til himlen i en ildvogn. Og så spørger jeg ham, du har lært nogle bibelvers, hvad er det, der gør, at det her ikke generer dig? At det her, det er okay, hvad Gud han gør i den her historie. Fordi det er jo det, vi har så svært ved, når vi synes, at det Gud gør, ikke er okay, når hans retfærdighedssans møder vores. Og der går ikke ret mange sekunder, før min knægt han kigger på mig, og så siger han, will not the judge of all the earth do right? Genesis 18:25. Det er den tekst, jeg lige har læst. Skulle han, der dømmer hele jorden, ikke øve ret? Han havde fået den tekst ind i hovedet. Det var en af de få bibelvers, han havde lært på det tidspunkt.
og den hjalp ham til at forstå de andre historier. Og det er det, jeg håber, den kan gøre for dig også. Fordi når vi spørger, om vi kan stole på ham, når Abraham han siger, jamen, skulle han, der dømmer hele jorden, ikke øve ret? Jo, selvfølgelig skal han da det. Så hvordan kan han dog finde på? Og så begynder forhandlingen. Så snakker de frem og tilbage. Hvad nu, hvis der mangler 5 fra de 50? Hvad nu, hvis der kun er 45? Vil du så ikke tilgive stedet for deres skyld? Ikke bare vil du tilgive de 45, men vil du ikke tilgive stedet? Vil du ikke give dem en chance mere og lade være med ikke bare at udrydde de retfærdige, men også lade være med at udrydde de uretfærdige, så de kan få en chance mere for at omvende sig og lære dig at kende. Og han siger, at han vil lade være med at ødelægge byen, hvis han finder 45 retfærdige. Og så kører den ellers hele vejen ned, indtil de når 10, hvor Abraham, han siger, du må ikke blive vred. Du må ikke blive vred, Herre, når jeg taler denne ene gang endnu. Måske findes der 10. Og han svarede, altså Gud, for de 10 skyld vil jeg lade være med at ødelægge den. Og så gik Herren, da han var færdig med at tale med Abraham, og Abraham vendte hjem. Abraham, han standser ved 10. Hvis du har læst den her historie før, har du nogensinde undret dig over, hvorfor Abraham, han standser ved 10? Hvorfor bliver han ikke ved? Abraham, han tænker, der må være 10. Hans nevø Lot og familien, døtre, sønner, svigerbørn, børnebørn. Der må være 10. Det kan ikke passe andet. Men hvad sker der, da de så kommer ned? Og kan vi stole på ham? Nu har han sagt, at han vil lade være med at udrydde stedet, hvis der bare er 10 retfærdige. Der står i kapitel 19, at de 2 engle, de kom til Sodoma ved aftenstid. Lot sad i Sodomas byport. Det betyder, at han er nok i hvert fald en del af byrådet, hvis ikke han er borgmester. Han er en af dommerne i byen på det her tidspunkt. Han er en af dem, som de kan stole på, midt i alt deres vold og deres ondskab. Og da han så dem, rejste han sig og gik med møde, kastede sig til jorden for dem og sagde, kom med hjem, overnat hos jeres tjener, for vasket støvet af jeres fødder. Det her, det er jo Abrahams nevø. Han møder de her fremmede på samme måde, som Abraham han gjorde. Så kan I gå videre i morgen tidlig, siger han. Men de svarer, nej, vi overnatter på torvet. Men han blev ved med at nøde dem, indtil de tog hjem til ham. Han tilberedte et måltid for dem og bagte usyret brød, og de spiste. Han skulle ikke have dem til at overnatte på torvet, fordi den her by er fuld af vold, og den er fuld af ondskab. Næste del af historien er forfærdelig på mange måder, men vi får bekræftet, at byen er fyldt med vold, og den er fyldt med ondskab. Og det, der sker i den del af historien, er, at englene til sidst advarer Lot og siger til ham, ved du hvad? Gud har tænkt sig at udrydde byen. Det bliver ligesom bekræftet i historien, at de er alle sammen med på den vold og den ondskab, som byen står for. Der er ikke noget at gøre. Og englene siger til Lot, send nu bud efter dine døtre, dine svigerbørn, dine børnebørn. Gud, han har tænkt sig at ødelægge byen. Lot, han har kun 2 døtre boende derhjemme på det her tidspunkt. De er kun 4. Det er jo mindre end 10. Og Lot, han sender bud ud. Han prøver at gøre alt, hvad han kan, for at overtale dem til at gå med sig. Og det er der ingen af dem, der vil. De griner af ham. De vil ikke med. Der er ikke 10 retfærdige i byen. Så kan vi stole på, at Gud han nu kommer til at holde sit ord over for Abraham, eller hvad er det, der kommer til at ske?
Prøv at høre, hvad det er, englene siger til ham i vers 12. Hvis der er andre her, som hører dig til, svigersønner, sønner eller døtre, ja, enhver, der hører dig til i byen, så før dem bort herfra, før vi skal ødelægge dette sted. Herren har hørt deres høje skrig. Nu har han sendt os for at ødelægge byen. Hans svigersønner, står der, troede, at han holdt dem for nar. Der var ikke 10. Så Gud kunne vel bare brænde byen af? Nej, det var Abraham, der standsede ved 10. Gud viser sig at være lige præcis den, som Abraham troede, han var, og mere til. Der står nemlig, da det blev lyst, skyndede englene på Lot og sagde, tag nu din kone og dine 2 døtre, som du har her, for at du ikke skal miste livet på grund af byens synd. Men da han tøvede, tog mændene ham og hans kone og hans 2 døtre ved hånden og førte dem ud af byen og satte dem der, fordi Herren ville skåne dem. Guds nåde rækker endnu længere end det Abraham han bad om. Men Gud viser netop, hvem han er, og at han redder bare den ene retfærdige mand, der er i byen, og han tager hans kone og 2 døtre med. Og hvorfor siger jeg det på den måde? Jo, fordi vi får at vide senere i Det Nye Testamente af Peter, at Lot han er den eneste retfærdige i den by. Men Abraham standsede ved 10. Gud, han tager den skridtet længere. Og da de kommer uden for byen, så er det som om Lot han stadig ikke har forstået alvoren i det her. Og han spørger, kan vi ikke nok bare få lov til at gå derop til den der lille by, fordi... Og Gud han siger jo, men skynd jer. Jeg kan ikke gøre noget, før I er nået derop. Gud han dømmer på en anden måde end jordens konger i dag. Vi kender udtrykket collateral damage, altså at der er uskyldige, der også dør, når vi skal have fat i skurken. Det går også ud over nogle andre. Det er ikke den måde, Gud han gør det på. Og prøv at se, hvordan historien den slutter. Kan vi nu stole på ham? Jeg tror, vi har set, at Gud han vil gå endnu længere, end det Abraham han faktisk spørger ham om. Men prøv at se, hvad der står i vers 27-29. Næste morgen kom Abraham tilbage til det sted, hvor han havde stået foran Herren. Og da han så ned over Sodoma og Gomorra og ned over hele Jordandalen, så han, at der steg røg op fra jorden som røgen fra en smelteovn. Og hvad har Abraham tænkt på det tidspunkt? Hvad har han været bekymret for? Han vidste jo godt nu, når han kunne se røgen stige op, at der var ikke 10 retfærdige i byen. Men der står, dengang Gud tilintetgjorde Jordandalens byer, huskede han Abraham og sendte Lot væk fra den ødelæggelse, han bragte over de byer, hvor Lot havde boet. Da Abraham han træder frem foran Herren, og han beder ham om at skåne byen for de 10 skyld. Han beder for sin nevø Lot og for familien, og der står, at Gud han huskede Abraham. Han hører hans bøn. Det er faktisk lidt det samme, som det Peter, han senere kommer til at skrive i et af sine breve. Der står i 2. Peter 3:9. Herren er ikke sen til at opfylde sit løfte, sådan som nogle mener. Men han har tålmodighed med jer, fordi han vil, at ingen skal gå fortabt, men at alle skal nå til omvendelse. Det er jo derfor, han er villig til at tilgive hele stedet for de 45 skyld, for de 40 skyld, for de 30 skyld, helt ned til de 10 skyld. Han er villig til at give dem alle sammen en chance mere, i håb om, at dem, der tror på ham, kan få fortalt historien til dem, så de kan omvende sig, så de kan lære den Gud at kende, der er til at stole på. Han venter så længe, som han overhovedet kan,
før han afholder dom. Og han gør det på et retfærdigt grundlag, i modsætning til alt muligt andet. Så hvem tror du, at han er? Og er han en, som vi kan stole på? Den her historie for mig fortæller, at Guds nåde, Guds retfærdighed, Guds barmhjertighed er større og dybere og mere fantastisk, end jeg kan forestille mig. Og hvor er jeg taknemmelig for, at jeg kan have tillid til den måde, han gør det på, og at det ikke er overladt til os. Skulle han, der dømmer hele jorden, ikke øve ret? Ja, det gør han. Lad os bede. Kære far i himlen, tak fordi du tog tid til at tale med Abraham. Tak fordi du gav englene lov til at hive Lot og familien ud, da de tøvede. Tak fordi du går så langt hele tiden i din nåde, i din kærlighed og barmhjertighed, for at frelse dem, der vil dig. Tak fordi du elsker os. Tak fordi du hører os, når vi beder. I Jesu navn.